Jeg hedder Hanna Line Jacobsen, og jeg er præsident for Røde Kors i Danmark. Jeg er her i dag for at tage faget i Managing People, og vi har været omkring trends i HR, hvor en af de temaer, som fylder, er, at vi går fra, at man skal sådan se på selvtilfredshed i jobbet og hvordan man selv udvikler sig, til at det bliver meget vigtigt, hvordan man engagerer mennesker. For de fleste HR-folk og for de fleste line manager fylder det mere og mere. Hvordan skaber man engagement? Hvordan skaber du en identitet med den virksomhed, du arbejder for? Og det er jo noget, jeg i høj grad kan genkende fra Røde Kors. Ikke kun i forhold til, hvordan vi engagerer vores lønnede medarbejdere, men i høj grad også i forhold til, hvordan vi engagerer vores 32.000 frivillige, som vi har her i Danmark. Det er enormt vigtigt, at man som leder i en frivillig organisation er tydelig om de principper og de værdier, som vores organisation er drevet af, sådan så alle bliver involveret og kender organisationen lige fra starten af, når de joiner hos os. Det kan jeg mærke er meget motiverende for vores frivillige, og jeg kan mærke, at der er flere og flere, der melder sig. Selvfølgelig er det også på grund af, at der i dag er store udfordringer i verden. Det ser vi globalt, og vi ser det også her i Danmark. Der er en vækst i, at mennesker har brug for, at vi giver en hånd med. Så både vores formål, vores berettigelse, den forskel, vi kan gøre, men netop også vores værdier og principper, dem skal vi være gode til at kommunikere. Og det er spændende at lære, at det også er udfordringer, som man håndterer i virksomheder, som ikke har et humanistisk og non-profit udgangspunkt, som vi har i Røde Kors. Så jeg kan anbefale faget og er glad for at være i gang med min Executive MBA.